ankom vi til Ringsted, til skolen, hvor mål er. Lige herinde, der får spejderne taget nogle billeder. Der bliver klappet, der bliver hujet, der bliver virkelig hæppet. Der kommer et mærke, fordi nu har de altså gennemført nathike. De startede fredag nat, fredag aften hedder det nærmere, på Roskilde Station. 650 spejdere er blevet jagtet af 150 seniorer gennem hele landet. De ender nu i Ringsted. Indtil videre 4 af dem, som ikke er blevet fanget endnu. Vi må se, hvordan den sag udvikler sig. Følg med derude, og lad os se, hvordan mål afslutter sig.